du lige så vild med is som jeg? Har du også nogle gange stået? 2 ninja-robotter. Altså. Hvad så? Er der noget galt? Altså, jeg keder mig. Der er slet intet at lave for tiden. Jeg tror, vi har fanget alle forbryderne. Ninja-robotter. Ninja-robotter. Hvad kan den af det? Nå, jeg synes sådan set bare, det larmede lidt. Er der noget galt? Ninja-robotter. Ninja-robot, det må være. Oj! Assistenten Asbjørn. Okay, ja. Et skal der gang. Ja. Altså... Nå, så der er ninja-robotter i vores hus, og de er kommet for at banke jer begge to, eller hvad? Lige præcis. Nå, fint, men I har tænkt jer at banke dem først, ikke? Yeah. Fedt. Jeg har lige fået en idé til en ny sang. Ikke tænk på mig.